Hej og velkommen. Det her det er bare en prøve, om det kan lade sig gøre. Det er PlayStation versus Xbox. Jeg har selv begge dele. Jeg fik min PlayStation her for 2-3 år siden. Jeg købte den en af de allerførste 40 GB. Det var godt dumt. Men jeg fik så udskiftet harddisken til 250. Så lad os begynde. Jeg synes, at PlayStation min vedkommende, det er den bedste lige PT, fordi deres spillemarked, den er ved at blive ret stor nu. Der er rigtig mange fede spil til den. Uncharted, hvad er der mere? Killzone, og jeg så den også nogle gange. Jeg er ikke så meget inde i den verden, desværre. Men i hvert fald, jeg synes, PlayStation, den er rigtig fed, og dens processor, den er også sindssygt kraftig i forhold til Xbox. Bare roligt, jeg skal nok komme til Xbox med deres gode fordel. Og så er der selvfølgelig Blu-ray på en PlayStation. Jeg synes så, det er skod med PlayStation, deres side, hvor når man starter sin PlayStation op, som man gør på Xbox, så kommer den op med, at man kan vælge om se video, foto og så der story. Det er rimelig primitivt på en PlayStation. Men jeg synes egentlig, det er fint. Det er nemt nok at finde ud af, men det er meget primitivt. Og deres controller. Nu skal jeg lige rejse mig lidt op, så man kan se deres controller. Ja, det er jo sådan lidt svært. Jeg har brugt PlayStation i mange år nu, lige siden PlayStation 1. Så jeg har ingen problemer med det, men det er også fordi, jeg har rimelig små hænder. Så jeg kan sagtens spille med den her. Men jeg giver gamerne ret i, det er rigtig, rigtig dårligt. Jeg kan ikke lige sige, hvad der er dårligt ved den, fordi det, ja. Jeg synes egentlig, den ja, den er god for mig, men jeg giver dem ret alligevel. Det lyder måske lidt dumt, men ja, fordi nu har jeg jo lige prøvet Xbox. Jeg synes, man holder rigtig godt i den, kan jeg så til gengæld forklare. Man holder rigtig godt i den. Den er tung. Man kan mærke, den er der. Knapperne, det er så lidt svært, fordi nu har jeg været vant til PlayStation i mange år. Hvordan man styrer den, det er også fint nok. Det hele, det er jo fint nok til controllerne på PlayStation og Xbox. Det vinder Xbox, helt sikkert. PlayStation controlleren, den er ja, sådan lidt bøsseagtig. Undskyld. Men de kunne godt have haft opgraderet PlayStation, den her. I stedet for at bruge den samme igennem alle generationerne. PlayStation 1, PlayStation 2 og PlayStation 3, det er den samme hver gang. Du kan ikke tage fejl. Nå, så går vi videre til Xbox. Xbox synes jeg, at deres hovedmenu, kan man sige. Hovedmenu, det var det, det hed. Det er også, det er rigtig fedt, hovedmenuen. Lidt vanskeligt at finde ud af nogle gange, men rigtig fedt, når man først er kommet ind i det. Det er fremtiden. Det kan man så sige. PlayStation, der har de ikke været så hurtige. Så Xbox, den vinder i hvert fald med hovedmenuen. Og deres spillemarked, det er også rigtig, rigtig stort. Men for det meste, så er det firmaer, som de har opkøbt eller sådan noget. Microsoft laver ikke selv spil i hvert fald, fordi jeg ved af, jeg er ikke så meget Xbox-nørd. Jeg er faktisk ikke konsol-nørd, hvis man kan sige det. Men, og deres story, der hvor man køber spil og sådan noget demo og sådan, pisse svært at finde ud af. Så kan jeg bedre lide PlayStation. Hvorfor? Det er, ja, jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg synes bare, den er pisse til. Det kan godt være, der kommer 1000 kommentarer nu med, at ja, det gør der jo altså. Men jeg synes i hvert fald, Xbox deres menu, det kan være, det bliver bedre her den 8. Det kommer opdatering i hvert fald, så kan det være, det bliver rettet. Men jeg synes i hvert fald, det er svært. Og deres spil, sindssygt dyrt. Man kan finde et spil derinde. Gears Wars 2, den kan man finde til 500 kroner. Det, jeg kiggede her for en måned siden eller noget. Jeg vil gerne have den. Men så kigger jeg så, hvor
dyrt. Den var 300 eller 500. Fuck det. Dyrt. Men nøj, PlayStation er ikke meget bedre. Og internetten på begge konsoller, kan man sige, det er både godt og skidt. Jeg kan godt lide PlayStation, fordi det er gratis. Det skal man ikke tvinges til at købe hver måned. Og det skal man selvfølgelig på Xbox. Det skal man købe 100 kroner for at spille. Det kan godt være, det er billigere, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald irriterende, at man skal gøre det. Men serverne, det er også rigtig godt på en Xbox. PlayStation, det, jeg ved ikke lige, hvad de snakker om med, at serverne er ikke er særlig gode på PlayStation. Jeg har i hvert fald aldrig haft problemer med det. Bum, bum, bum. Ja, så var der vist nok ikke mere med det. Så kan man jo lige pludselig bevæge sig med control og med sin konsol med PlayStation Move og Kinect. Det synes jeg også er svært. Fordi Kinect, det skal man bruge hele kroppen til at bevæge sig. Det er jo egentlig fint nok. Den kan finde en i rummet, selvom der er super mørkt, så kan den se en alligevel. Men man kommer altså til skade med den. Man bruger nemlig hele kroppen, og nogle gange så registrerer. Registrerer. Nå, lige meget. I forstår. Og den fanger ikke alle bevægelserne nogle gange, men det opdater de jo. Jeg synes, den er fin nok, men jeg synes, at der mangler nogle ting alligevel. Nå, og PlayStation Move, det er jo bare en Wii-kopi, og alligevel ikke. Den er faktisk meget hurtig. Man siger noget med, at Wii-controlleren, den hedder 1,0 bevægelse. Denne her, den har 1,1 eller 2, det kan jeg ikke huske. Det betyder, at den bevæger sig bedre, så når man boksekamp, den er rigtig god til, kan man sige. Så når man slår modstanderen, så registrerer den, så hvis du slår bare sådan et bøsseslag, så kan den mærke det, og hvis du slår hårdt, så kan den også mærke det. Wii-controlleren, det kan den ikke. Det jeg ved af, men jo, det kan den godt, hvis man køber denne dims, som der er på Wii. Så den også kommer op til 1,1. Ja. Hvem der vinder der, det er sgu svært, fordi jeg synes begge to er rigtig, rigtig gode. Det eneste minus ved PlayStation Move, det er deres kamera. Hvis de havde ordnet den helt fra starten af, i stedet for at sende den samme PlayStation Eye ting, som der har været der i cirka 5-6 år, jeg ved ikke lige, hvor længe den, ja. Det er altså noget lort. Den fanger ikke sine bevægelser og sådan noget. Hvis Move og Kinect havde været og arbejdet sammen med en eller anden, det tror jeg faktisk, de gør. Det kan jeg lige fortælle bagefter. Så ville det altså have været sindssygt godt, fordi jeg kan godt lide den her. Men jeg kan også lide Kinect. Begge ting ville være super godt i begge konsoller. Så, men det, som jeg har fået rygter om, det er bare rygter, at det er Xbox og Sony, de vil samarbejde med nogle fjernsyn, med at man får installeret Kinect ind i sin fjernsyn. Det er altså rigtig, rigtig fedt at høre. Men jeg ved så ikke, om det passer. Og ja, jeg har det jo på den her måde. Vi slutter snart. Jeg kan se, at den er kørt 8 minutter. Nå. Det, som jeg synes, jeg har sådan en rækkefølge. Sony, PlayStation, de er stærke. De kan lave sindssygt gode ting. De har design. De kan gøre ting meget bedre. Så hvis de har fået Kinect, så ville de have kørt den 10 gange bedre, end det, som Microsoft gør. Microsoft, det er fremtiden også. Det er fremtiden. De producerer ting, de ved, hvad der skal ind i fremtiden. Men det lige kan fungere for dem, det gik ikke. Det er min synspunkt, det er ikke jeres. Det er i hvert fald mig. Jeg har nok sagt mange ulige ting i den her film. Nå, vi prøver. Wii, de er også fremtiden, fordi når de kommer med en konsol, så er det noget, som der skal følge med på. Som 3DS'en, det var en total fail, total fejl. Med at maskinen var fin nok, men de skulle bare droppe 3D-effekten. Men det er jo det. Alle vil have 3D, og 3D-effekter og alt det, så det lige er umoderne lige nu. Det er jo lige surt for dem, at det ikke lige var det, som folk ville have.
Så ja, det er jo sødt for dem. Nu gik min skærm i sort. Så det kan man sige på den måde, de tænker fremad og gør det med det samme. Og så må det bære eller præste. Men ja, der var jo så ikke så meget at fortælle. Jeg ved ikke, om det var en god video eller hvad det var. Skriv nogle kommentarer. Det var bare min vision af PlayStation versus Xbox. Men hvis I skal ud og købe Xbox og PlayStation, nu kan vi lige snakke om priser. Før i tiden så var PlayStation jo sindssygt dyr. Den kostede jo 5.000 kroner. Okay. Og Xbox, den kunne man jo få for 2.000 kroner, eller 1.000 kroner endda. Men problemet var jo så, at når man så fik sin Xbox, så var der kun 4 GB i eller ingenting. Så skulle man alligevel gå ud, 1.000 kroner, ikke? Så skulle man alligevel gå ud og købe en harddisk til 60, eller nej, jeg ved, der var nogle forskellige modeller med 60 model og 250. Det kan jeg ikke lige huske. Og så kom det alligevel op til 500-600 kroner. Og så skulle man have trådløs internet og alle de ting. PlayStation, de havde altså alle de ting med det samme. Men nu er PlayStation jo kommet ned til 1.800. Og det synes jeg er fint nok. Der er det hele. Og hvis man skal have en Xbox, så kommer den jo også op til det der 1.800. Og de begge to, de har en spil hver. Jeg tror faktisk, Xbox er en lille smule dyrere end PlayStation. Ja, jeg har ikke kigget selv til den. Det som man også kan se, man kan købe harddiske til en Xbox, det kan man ikke med en PlayStation. Men det kan man, hvis man er super nørd eller nørd. Så ved man jo, at man kan bare pille boksen ud, den som der er i PlayStation, og så sætte en ny i. Super nemt. Det var sådan, jeg fik den. Jeg havde 40 GB, og nu er jeg 250. Bøja. Og det må man godt. Det er i hvert fald det, jeg ved. Og bum bum bum, var der mere, var der mere, var der mere, mere, mere. Jeg snakker 12 minutter. Nu skal jeg på gensag. Jo, og nej, Xbox. Den maskinen er fin nok. Den første model, det var noget lort, synes jeg. Den larmede helvedes til. Blæsen var noget lort. Det larmede. Og den ledning, som der er til den, nu står jeg lige og kigger på den, den var sindssygt tung. Og det nytter sgu da ikke noget. Det er jo ikke fremtiden, vel? Hallo, vund op. Og PlayStation, det var bare en monster. Stor maskine. Ledningen var så minimal. Og ja. Min kommentar, det nej, min mening, hvad for en man skal købe, det er jo PlayStation. Den er fremtiden, synes jeg. Det kan godt være, at Xbox kommer med nogle fede ting, som jeg selv siger, de er fremtiden, men så kommer PlayStation lige 1 eller 2 år senere, og kommer med noget, som der er lige så godt eller bedre end det. Så, jamen jeg vil tænke lige over, om der er noget mere, jeg skal snakke om det. Det er svært. Det er nok min længste video, som jeg har lavet med mig selv. Kigge på mig selv. Nå, så ja, der var ikke så meget, jeg skal i seng nu, så I må have en god dag, og god weekend, og lidt god at drikke fuld, eller andet, fuck det. Så, og hvis dumme kommentarer fjerner og blogger, så nu er jeg så vant til det. Ses. Der.